Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er vi også i Boy Brick her, og vi har simpelthen fået nogle billeder af nogle Lego Jurassic World sets, som der simpelthen kommer ud her snart i år 2021. Så ja, det er rigtig, rigtig fedt, at vi har fået de her leaks. Så ja, men i hvert fald i dag skal jeg simpelthen bare vise jer alle de her sets og sige, hvad jeg synes om de her sets. De her sets passer til den her Jurassic World-serie, der er på Netflix, der hedder Camp Kridttid. Så ja, og den her serie ser jeg for tiden, så det er rigtig, rigtig fedt, at de her sets kommer ud, hvis jeg selv skulle sige det snart. Så ja, i hvert fald vil jeg bare vise jer de her sets igen og sige, hvad jeg synes om den. Så lad os komme i gang med den her leak-video, eller den her news-video, hvis man kan sige det på den måde, guys. Så det første sæt, vi simpelthen har, er simpelthen et 4+-sæt. Det her, det er simpelthen Psychomoloch Dinosaur Escape. Sorry, at jeg virkelig ikke kunne finde ud af at sige det der dinosaur-navn. Jeg er bare ikke sådan en kæmpe, kæmpe dinosaur-nørd, hvis jeg selv skulle sige det. Så ja, det her, det er simpelthen sæt nummer 7, 6, 9, 3, 9. I det her sæt kommer man til at få 129 klodser med, og det her sæt kommer til at koste 350 kroner. Og man kommer simpelthen til at få 3 minifigurer med, plus at der også er 2 virkelig, virkelig fede dinosaurer. Så ja, så overall synes jeg, det her sæt er rigtig, rigtig fedt. Men det første, vi lige tjekker ud, inden vi tjekker sættet ud, er simpelthen lige minifigurerne. Og de minifigurer, vi simpelthen har, er virkelig, virkelig fede, fordi de igen passer til serien Camp Kridttid. Så ja, og de minifigurer, vi simpelthen får i det her sæt, er simpelthen Ben, Brooklyn, Claire, og så den her lille Angolosaurus, som faktisk også har et navn i serien. Og navnet på den her dinosaur er simpelthen Bumle. Så det er en virkelig, virkelig fed minifigur selection. Jeg elsker virkelig den her Brooklyn minifigur. Og jeg synes også, at den her Ben minifigur er rimelig cool. Claire minifiguren er helt standard og rimelig kedelig, hvis jeg selv skulle sige det. Nå, men nu er det ellers blevet tid til at tjekke selve bøvlet ud. Så den anden dinosaur i det her sæt er også rigtig, rigtig fedt. Det er fedt, man får de her nye farver til den. Selve den her Jeep ser virkelig, virkelig fed ud, fordi den har det her klassiske design. Altså, den har sådan de samme farver, som bilerne i Jurassic Park havde. Så det er rigtig, rigtig fedt. Det er fedt, der er det her lille bur, som man kan have dinosauren i. Det her træhus kan jeg også virkelig, virkelig godt lide med den her rutsjebane. Jeg tror, det skal ligne det træhus, som de har i selve serien. Spoiler alert, men jeg er en lille smule i tvivl. Ja, det her sæt ligner overall ikke særlig meget et 4+-sæt, men stadig er det her sæt virkelig, virkelig fedt. Det er fedt, man også får det her Jurassic Park-skilt med. Det er rigtig, rigtig sindssygt. Og igen, jeg kan nok bedst lide den her Jeep i hele det her build, men træhuset er også helt fint, og minifigurerne er nok også en af den bedste ting i det her sæt, så ja. Så det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen T-Rex Dinosaur Fossil Excavation. Og det er, hvis det sættet hedder, jeg er en lille smule i tvivl, om jeg sagde det en lille smule forkert. Men det må I lige leve med, guys. Det her, det er simpelthen sæt nummer 7, 6, 9, 4, 0. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 198 klodser med. Og det her sæt kommer simpelthen til at koste ca. 300 kroner her i Danmark. Så det første, jeg lige vil tale om, er selve minifigurerne. Og de her minifigurer ser virkelig, virkelig fede ud. Især med Darius minifiguren. Ham synes jeg ser virkelig, virkelig syg ud. Og det er virkelig, virkelig fedt igen, at man får alle de her forskellige karakterer, der passer til Camp Kridttid. Fordi den serie er lige nu i gang med at se. Så ja, det er rimelig fedt at se alle de her karakterer i Lego-form, hvis jeg selv skulle sige det. Så får man selvfølgelig Owen med, som også er en helt fin minifigur. Og så får man sådan her en lille dinosaur med. Sådan her en lille Triceratops. Og jeg synes, den her dinosaur ser virkelig, virkelig cute ud. Og det er virkelig fedt, at man får sådan her en baby dinosaur med. Så elsker jeg også virkelig, virkelig selve bøvlet med den her T-Rex. Det er fedt, at de bruger det her molds, som de plejer at bruge til de levende dinosaurer. Det er fedt, at de bruger det til sådan her en skelet dinosaur, i stedet for at lave sådan her et brick build, hvis jeg selv skulle sige det. Nogle af building techniques'ne, eller sådan den måde selve kroppen er bygget på dinosauren, det er det, jeg prøver at sige, ser en lille smule mærkeligt ud med alle de her sorte farver og sådan lidt, men det er okay, hvis jeg selv skulle sige det. Så er der også sådan lidt her en research
bench eller sådan her, et research sted-agtigt, hvis man kan sige det på den måde, og det ser også helt fint ud. Overall synes jeg, det her sæt er rigtig, rigtig fedt, og det kan faktisk godt være, at jeg kommer til at købe det her sæt, og kommer til at have det på display. Det næste sæt, vi simpelthen har, er simpelthen sæt nummer 7, 6, 9, 4, 1. Det her, det er simpelthen Carnosaurus Dinosaur Chase. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 240 klodser med, og så kommer man til at få 3 minifigurer med. Det her sæt kommer simpelthen cirka til at koste 500 kroner, som er virkelig, virkelig insane. Hvis jeg selv skulle sige det, jeg synes, det er virkelig, virkelig overpriced. Hvis jeg selv skulle sige det i forhold til, igen, hvor mange klodser man får med i det her sæt. Hvis man tjekker ud af selve minifigurerne. Fordi de her minifigurer er sindssygt fede i det her sæt. Igen fordi de her minifigurer passer til selve serien. Og det synes jeg bare er vanvittigt. Så de minifigurer, man simpelthen får med i det her sæt, er simpelthen Owen igen. Og det er lidt kedeligt, at man får Owen med, fordi han er faktisk ikke med i selve serien. Spoiler alert. Så ja. Så får man simpelthen Kenshi med, som er en voldsom fed minifigur, fordi han er også en voldsom fed person i selve serien. Og så får man simpelthen Sami med, som også er en helt fin minifigur, hvis jeg selv skulle sige det, og også en rimelig cool person i selve serien. Men nok ikke helt min yndlings, men altså stadig overall er det en virkelig, virkelig fed minifigur selection i det her sæt. Så nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke selve bæltet ud. Og jeg kan virkelig, virkelig godt lide selve bilen i det her sæt. Jeg synes, den er fed, fordi der er plads til 3 minifigurer inde i den. Og ja, den ser bare virkelig, virkelig fed ud. Jeg elsker, at den er så lang, og det hele helikopterbæltet er et helt standard Jurassic World helikopterbælt. Så ja, jeg synes, at det er en lille smule sådan... den er en lille smule kedeligt, så ja, selve Carnosaurusen ser virkelig, virkelig fed ud. Jeg elsker selve moldet til den, og jeg elsker selve farverne, som den her Carnosaurus har. Og jeg tror, at den her Carnosaurus skal forestille en Carnosaurus, der hedder Toro, som simpelthen er med i selve serien. Spoiler alert. Så ja, overall synes jeg, det her bøvl ser helt fint ud. Jeg synes bare, det her sæt er virkelig, virkelig dyrt. Det næste sæt, vi simpelthen har, er simpelthen sæt nummer 7, 6, 9, 4, 2. Det her, det er simpelthen Bionanex Dinosaur Boat Escape. I det her sæt kommer man simpelthen til at få 308 klodser med. Og det her sæt kommer simpelthen til at koste 750 kroner her i Danmark. Og som bliver det sidste år, kommer man simpelthen til at få 4 minifigurer med i det her sæt. Og nu er det selvfølgelig blevet tid til at tjekke minifigurerne ud. Og den første minifigur, vi simpelthen har, er simpelthen Darius igen. Han har bare helt de samme prints som fra det der T-Rex-sæt. Så får man simpelthen også en security guard med. Den her security guard ser fint nok ud, hvis jeg selv skulle sige det. Så får man simpelthen Jazz med i det her sæt. Eller Jazz. Jeg kan ikke helt finde ud af at udtale hendes navn. Men i hvert fald har hun også nogle virkelig, virkelig fede prints. Og hun er simpelthen exclusive til det her sæt. Så det er rigtig, rigtig fedt. Og så får man selvfølgelig den kedelige Owen minifigur med i det her sæt. Så det er en lille smule ærgerligt. Så selve bæltet i det her sæt ser rigtig, rigtig fedt ud. Men det her sæt er overpriced i forhold til, at man kun får 308 klodser med. Så er det her sæt voldsomt overpriced. 750 kroner, så jeg kommer i hvert fald ikke til at købe det her sæt. Men grunden til, at det her sæt koster så meget, er fordi man får en dinosaur med. For det første, så skal Lego også betale nogle ekstra penge til Jurassic World, ligesom Lego skal til Star Wars. Derfor må de også gøre sættene lidt dyrere. Og så er der sådan her et kæmpe boat piece med, så det er også derfor. Men selvom sættet er så dyrt, så synes jeg stadig, at bæltet ser rigtig, rigtig fedt ud. Det her med, at man kan fange dinosauren og det hele, eller sådan sætte den fast på båden, ser fedt ud. Jeg elsker farverne til den her Banana Nooks. Og så kan jeg rimelig også godt lide, hvordan sådan skibet ser ud. Og ja, altså selve skibet ser rimelig fedt ud, hvis jeg skulle sige det, også med det her Jurassic World logo, og
det her med, der står 28 og sådan lidt. Så overall kan jeg virkelig godt lide det her sæt, men det er bare et virkelig, virkelig dyrt sæt, så jeg kommer ikke til at købe det. Så det var egentlig alt for de her nye billeder af de her Jurassic World Camp Kridtid sets. De her sæt ser sindssygt fede ud. Og jeg tror, jeg nok kommer til at købe nogle af dem og lave reviews på dem. Jeg ved det ikke helt. I hvert fald håber virkelig, I synes, den her video er god. Og selvfølgelig, hvis I synes, den var god, så må I meget gerne smadre den like-knap, så den bliver helt blå dernede. Så ja, og så må I også meget, meget gerne subscribe til min kanal og alt det der, hvis I ikke selvfølgelig allerede er subscribet. Så ja, og så vil jeg egentlig bare sige, håber vi ses i næste video, guys. Bye, bye.